Jamaica, Storbritannien, Holland, Canada, Belgien. Her hvor vi altså løber ud på sidste omgang, det er Jamaica, Stacey Ann Williams, der løber sidste tur. Jegen fra Storbritannien, og så er det guldvinder på 400 hæk, Femke Bol fra Holland. Kan hun virkelig lukke hullet i første omgang op til Storbritannien? Jamaica ser ud til at have styr på det her med 200 meter igen. Men hvad med andenpladsen? Det kan blive tæt. Det ligner jamaicansk guld. Forrygende, men nu kommer Femke Bol. Der bliver kamp om sølvmedaljen her. Og bliver det til Hollands sølv? Nej! Eller bliver det til en guldmedalje? Det bliver guld til Holland! Det bliver guld til Holland! Til Holland i denne her finale. Det havde jeg ikke troet muligt. Sikke en finish af Femke Bol. Sikke en afslutning på det her VM på løbet